Lad os samles i bøn. Almægtige, evige Gud, du som med din søn Jesus Kristus hjalp det lamme menneske både til sjæl og legeme. Vi beder din usigelige barmhjertighed. Vær også os nådig, forlad os vores synder og hjælp os ved din hellige ånd, så vi ikke selv giver årsag til sygdom eller anden ulykke, men ved din barmhjertighed må friges, både fra timelig og evig vrede og straf, ved din enbårne søn, vor Herre Jesus Kristus, som med dig lever og regerer i hellig ånds enhed, en sand Gud, fra evighed og til evighed. Epistlen skriver apostlen Paulus i det første Korintherbrev. Ligesom legemet er en enhed, og dog har mange lemmer, og alle legemets lemmer, så mange de er, dog er ét legeme. Således er det også med Kristus. Så med en ånd bliver vi alle døbt til at være ét legeme, enten vi er jøder eller grækere, trælle eller fri. Og alle har vi inddrukket samme ånd. Legemet består jo heller ikke af ét lem, men af mange. Selvom foden vil sige, da jeg ikke er hånd, hører jeg ikke med til legemet, hører den alligevel med til legemet. Og selvom øret vil sige, da jeg ikke er øje, hører jeg ikke med til legemet, så hører det alligevel med til legemet. Hvis hele legemet var øje, hvad blev der så af hørelsen? Hvis det hele var hørelse, hvad blev der så af lugtesansen? Men nu har Gud sat lemmerne på legemet, og hvert af dem således, som han ville. Men hvis de alle var ét lem, hvad blev der så af legemet? Nu er der mange lemmer, og dog kun ét legeme. Øjet kan ikke sige til hånden, dig har jeg ikke brug for. Ej eller hovedet til fødderne, ja har jeg ikke brug for. Nej, tværtimod. De lemmer på legemet, som forekommer os at være de svageste, er nødvendige, og de, som synes os mindre ærefulde på legemet, dem klæder vi med des mere ære. Og de lemmer vi bluse ved, omgives med des større blufærdighed. De derimod, som vi ikke bluse ved, har ikke brug for det. Men Gud har sammenføjet legemet således, at han lod det ringe, få des mere ære, for at der ikke skulle være splid i legemet. Men lemmerne har samme omsorg for hverandre. Når et lem lider, lider alle lemmerne med. Når et lem bliver hædret, glæder alle lemmerne sig med. Og I er nu Kristi legeme, og hver for sig hans lemmer. Amen.
Dette hellige evangelium skriver evangelisten Matthæus. Derefter gik Jesus i en båd og satte igen over søen og kom til sin egen by. Og se, de bar hen til ham en lam, der lå på en båre. Og da Jesus så deres tro, sagde han til den lamme, vær frimodig, søn, dine synder forlades dig. Og se, nogle af de skriftkloge tænkte ved sig selv, denne mand taler Guds bespotteligt. Da Jesus kendte deres tanker, sagde han, hvorfor tænker I ondt i jeres hjerter? Hvad er lettest at sige? Dine synder forlades dig, eller at sige, stå op og gå. Men for at I skal vide, at menneskesønnen har magt på jorden til at forlade synder, så siger han til den lamme, stå op, tag din båre og gå hjem. Og han stod op og gik hjem. Da nu folkeskarne så det, blev de grebet af frygt og priste Gud, som havde givet mennesker en sådan magt. Amen. Vi skal synge nummer 402. Herren strækker ud sin arm. Nummer 402. Så det er lige i nærheden af Klokkekæden. Det er ret langt fra. Så har jeg. Lovet være Gud og vor Herres Jesu Kristi Far, som i sin barmhjertighed har genfødt os til et levende håb ved Jesu Kristi opstandelse fra de døde. Amen. Lad os alle bede. Herre vor Gud, vi takker dig, at du har ladet os komme til den nådefulde dåb, hvori du skænker os syndernes forladelse med Helligånden og det evige liv. Vi beder dig tage i nåde mod dette barn, som vi bærer frem for dit ansigt. Indlem det i din troende menighed, og bevar det i dit samfund her og hissede. Lad os høre vor Herres ord. Således taler vor Herre Jesus Kristus. Mig er givet al magt i himlen og på jorden. Gå derfor hen og gør alle folkeslagene til mine disciple, i det I døber dem i Faderens og Sønnens og Helligåndens navn, og lærer dem at holde alt, hvad jeg har sagt jer. Og se, jeg er med jer alle dage indtil verdens ende. Og om børnene siger han, da de små børn kommer til mig, dem må I ikke hindre, til Guds rige hører sådanne til. Sandelig siger jeg jer, om I ikke tager imod Guds rige som et lille barn, skal I ingenlunde komme ind i det. Og han tog dem i favn, lagde hænder på dem og velsignede dem. Så vil vi da hjælpe dette barn til hans velsignelse ved at døbe det i Faderens og Sønnens
og Helligåndens navn. Modtag det hellige korsets tegn for dit bryst og din pande, til et vidnesbyrd om, at du skal tilhøre den korsfæstede og opstandne Herre og Frelser. Hvad er barnets navn? Iben Jeppesen. Iben Jeppesen. Forsager du djævlen og alle hans gerninger og alt hans væsen? Ja. Tror du på Gud, Fader, den almægtige, himlens og jordens skaber? Ja. Og tror du på Jesus Kristus, Guds enbårne søn, vor Herre, som er undfanget ved Helligånden, født af jomfruen Maria, lidet under Pontius Pilatus, korsfæstet, død og begravet, Ja. nedfaren til dødsriget, på tredje dag opstanden fra de døde, opfaren til himmels, siddende ved Gud Fader, den almægtiges højre hånd, hvorfra han skal komme at dømme levende og døde. Ja. Og tror du på Helligånden, den hellige og almindelige kirke, de helliges fællesskab, syndernes forladelse, kødets opstandelse og det evige liv. Ja. Og du vil døbes på denne tro. Ja. Iben Jeppesen, jeg døber dig i faderens, i søndens og i Helligåndens navn. Den almægtige Gud, vor Herres Jesu Kristi Far, som nu har genfødt dig ved vand og Helligånd, og skænket dig syndernes forladelse med det evige liv. Han følger dig og styrker dig med sin nåde til det evige liv. Ja, han bevarer din udgang og din indgang fra nu og til evig tid. Amen. Skal vi samles i bøn? Fader vor, du som er i himlene, helliget vorte dit navn. Komme dit rige. Ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vores daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Led os ikke i fristelse, men fri os fra det onde. Det dit er riget, magten og æren i evighed. Amen. I som er fader til dette barn skal vide, hvad I skylder dem. Det, at I er fader, er en bøn til jer, om at I sammen med hele Guds menighed, som har sluttet kreds om det lille barn, vil bære det frem for Gud i jeres tro og forbøn. Og hvis det skulle ske, at forældrene dør, før barnet når skældsalder, der er det en bøn til jer, at I vil drage omsorg for, at det fortsat må opleves i den kristelige børnelærdom, at det må blive i Kristus, som det her ved dåben er indpodet i ham. Fred være med jer. Amen. Det andet og det 7. vers af nummer 488, som sødt barn lille. Det andet og det 7. vers af nummer 488.
Du Herre Krist, min frelser, til dig jeg håber ene. Jeg tror på dig. O, bliv hos mig, miskundelig. Ja. Alt med dit ord, det rene. Amen. Vi har sammen omkring den lille bekendt troen, og vil derfor straks høre evangeliet. Dette hellige evangelium skriver evangelisten Johannes. Det lyder i Jesu navn. Den næste dag stod Johannes der igen med 2 af sine disciple. Og da Jesus kommer gående, ser Johannes på ham og siger, se Guds lam. Og de 2 disciple hørte, hvad han sagde, og fulgte efter Jesus. Jesus vendte sig om, og da han så, at de fulgte med, siger han til dem, hvad søger I? De svarede ham, Rabbi, det betyder mester, hvor bor du? Han siger til dem, kom og se. Der gik de med og så, hvor han boede, og de blev hos ham den dag. Det var ved den 10. time. Den ene af de 2, som havde hørt Johannes ord og var fulgt efter Jesus, var Andreas, Simon Peters bror. Han finder først sin bror Simon og siger til ham, vi har fundet Messias. Det er det samme som Kristus. Og han førte ham til Jesus. Der så Jesus på ham og sagde, du er Simon, Johannes søn. Du skal hedde Kefas. Det er det samme som Peter. Den næste dag ville Jesus drage derfra til Galilea. Og han finder Filip og siger til ham, følg mig. Filip var fra Bethsaida, fra Andreas og Peters by. Filip finder Nathanael og siger til ham, ham som Moses i loven og lige så profeterne har skrevet om, ham har vi fundet, Jesus, Josefs søn fra Nazareth. Nathanael sagde til ham, kan noget godt være fra Nazareth? Filip siger til ham, kom og se. Da Jesus så Nathanael komme hen imod sig, siger han om ham, se, det er i sandhed en israelit, i hvem der ikke er svig. Nathanael spørger ham, hvorfra kender du mig? Jesus svarede og sagde til ham, før Filip kaldte på dig, så jeg dig, mens du var under figentræet. Nathanael udbrød, Rabbi, du er Guds søn, du er Israels konge. Jesus svarede og sagde til ham, tror du, fordi jeg sagde dig, at jeg så dig under figentræet? Du skal få større ting at se end disse. Og han siger til ham, sandelig siger jeg jer, I skal se himlen åben, og Guds engle stige op og stige ned over menneskesønnen. Amen. Hvor boede Jesus? Det er egentlig et sjovt spørgsmål, som man aldrig rigtig har tænkt over. Der var 2, der spurgte ham om det i det stykke, vi lige har hørt. Mester, hvor bor du? Og så sagde han, kom og se. Og de fulgte med og gik derhen og så, hvor han boede. Og så blev de der hele dagen. Det er et gammelt spørgsmål. Hvor bor Gud? Kan de huske Jakob, patriarken Jakob fra det gamle testamente? Dengang han drog ud på valsen, vidt ud i verden, der lagde han sig en nat til at sove et sted, og han brugte en sten som hovedpude. Han lå i fri luft, og så drømte han Jakobs drøm. Han drømte, at himlene åbnedes over ham, og han så en øjensynlig meget lang stige, for den rakte helt ned fra jorden, hvor Jakob lå, og lige op til Guds trone. Og så hørte han, at Gud sagde noget. Han sagde, jeg vil følges med dig på alle dine veje, rundt, ud i verden, hvor du kommer,
og det skal blive hjemme for dig alle steder, men allermest her, hvor du har mødt mig først. Hvor er Guds bolig? Jakob sagde, her er Guds bolig, her er Guds hus, og himlens port, og jeg vidste det ikke engang. Men nu vidste han det. Han vidste, at Gud er i himlen og på jorden. Og at Gud vil gå med. Guds hus, var det ellers ikke templet i Jerusalem? Kong Salomos tempel. Ja, nu hedder det altså egentlig Salomos tempel. Det hedder altså ikke egentlig Guds tempel, det hedder Salomos tempel. Det siger allerede noget, men dengang kong Salomon havde bygget den, så synes han, at det var alle tiders. Han var meget stolt af det. Han stod og så på det med armene i siden og med skrevne ben. Stod han sådan lidt på afstand og så på sit tempel. Jeg, den vise, rige kong Salomo, har bygget denne bolig til Gud. Men mens han står og kigger på det, lige pludselig overfaldes han af en helt anden fornemmelse. Hvad er det for noget? Der er jo en frygtelig masse pral og selvros i det her. Ja, på anden række. Det er nok egentlig mere til min ære, end til Guds, at jeg har bygget det. Og så krømper han ind og bliver lille bitte. Ja, ja. Og så tryller han Gud, om Gud dog ikke alligevel vil komme og bo der. Og se bort fra, at templet er bygget så overflot, som det er. Som om det var det, der skulle gøre Guds bolig stor, hvad menneskehænder havde formet. Store, snoede søjler af bronze, som bar de hvælvede tage beklædt med guld. Med pagtens ark derinde i, og alverdens herlighed. Han skammede sig nu, og han tryllede Gud om alligevel at komme og bo i huset. Det vil jeg ikke, sagde Gud. Jeg plejer ikke at lade andre bygge for mig. Men om jeg vil komme i templet, det kommer sandelig an på. Det kommer an på, om du og I vil følges med mig i kirke, tempeltjeneste, jeg er i, ja. Men i det, at vi vandrer sammen, dag og nat. At jeg må være jeres Gud, og I må være mine venner og mit folk. I en levende, hjertelig forbindelse, hvor jeg må have lov at sige sandheden til jer, og sige til jer, når I gør uret imod dem, som jeg har betroet jer. Så skal jeg nok komme her i templet også. Men der er et sted, jeg endnu hellere vil bo. Og det er inde i dig, lille Salomo. Og inde i hvert eneste menneske. Hvor bor Jesus? Bor han i et telt? Et midlertidigt telt nede ved Jordanfloden? Eller bor han som logerende med egen indgang i et hus i Kapernaum? Eller bor han i himlen, oppe i himlen? Eller i Bibelen? Er det der, han er? Eller i Peterskirken? Hvor er han? Hvor bor han? Der er så mange kønne gamle eventyr, som begynder lige præcis sådan her. Dengang hvor Herre vandrede på jorden. Hvad hvis han gør det nu? Hvad hvis han gør det den dag i dag? Lige så virkelig og lige så lyslevende, som da de besøgte ham i teltet, de 2 unge fiskere, vi hørte om, nede ved Jordanfloden.
nøjagtigt, lige så levende, lige så virkelig som dengang. Nej, ikke sådan, at man kan se ham og røre ved ham, undtagen sommetider. Måske når der er altergang, hvor man med sin mund får lov at røre ved ham. Måske når der ligger en elendig stakkel på vejen, på gaden, som vi ser det nu. Man gjorde det ikke så meget en overgang. I min barndom gjorde man det. Så gjorde man det ikke en tid, men nu er det kommet igen, at der ligger en spritter eller en ung, som har misbrugt ting, som var beregnet til at lindre, ligger simpelthen i randstenen eller op af husmuren i stedet. Hvis du nu rører ved ham og sætter ham op, han lugter grimt, og det er ikke så dejligt, men derfor kan det godt være, at det er vor Herre, du rører ved. Måske. Han har så mange skikkelser. Men i hvert fald, enten man nu kan se ham og røre ved ham, eller ej, så kan man høre ham. Og det er det kommer an på. For eksempel, når et lille barn bliver døbt. Så kommer han ind i kirken, så åbnes himlene, og vor Herre selv træder ned. Og så skubber han en smule hensynsløst præsten til side og siger, undskyld, herr pastor, men det her, det klarer jeg helst selv. Og så rører han ved barnet og tager det i hånden og siger, vi to, vi skal følges ad. Altid. Hele mit liv, siger han. Hele mit liv. Så vil jeg bo i din hjerne og i dit hjerte. Jeg vil være din rejsekammerat. Altid. Jeg vil bo inde i dig. Og ser du, der er et sted, som jeg selv har bygget. Guds bolig. I det dyr, som hedder mennesket, det skønneste, jeg har skabt, og som du har ødelagt i dig selv og i andre så mange gange, som slet ikke er så fint mere, som det var beregnet, der kan jeg godt være. En gang lå jeg i en stinkende stald. Skulle jeg ikke kunne bo i et menneske? Jeg har selv bygget det, da det så var skæmmet og snavset på så mange måder. Det er godt nok til mig. Jeg har selv bygget det, og jeg giver aldrig slip. Der i et menneske er blod og kød og kalk. Der er Guds bolig. I dig, men så sandelig også i de andre. Mennesket er en underlig blanding af guddommelighed og djævelskab. Men mennesket skal mødes ikke med blødsødenhed og øllebrøds barmhjertighed. Reelt, fast, men også med respekt og så meget kærlighed, vi nu kan samle os sammen til. Det er Guds tempel. Der bor han. Amen. Lov og tak og evig ære være dig, vor Gud, Fader, Søn og Helligånd, en sand treenig Gud, højlovet gennem slægterne. Vi beder dig velsigne og bevare din kirke på jorden,
din menighed, hvor den samles, også på dette sted. Vær du med de syge og de sørgende, hos de ensomme og de anfægtede. Vær du med alle, som lider, og tving os til dem. Så beder vi til dig for vores kære, de store og de små, de levende og de døde, alle i din gode hånd. Velsign du, Herre, vort folk og vort hjemland. Vær du med alle dine folkeslag på jorden. Lad os snart at leve i din fred med hinanden. Vi beder til dig for al lovlig øvrighed. Beskærm du vor dronning og hele hendes familie. Vær du med regering og folketing hos os. Hjælp dem at give god lov til retfærds fremme. Og giv du så os alle din nåde, fred og velsignelse, og efter dagene her, din nye dag. Amen. Hvad der i dag, når det bliver lagt i kirkebøssen, vil blive sendt til Etiopien, til nødhjælpens arbejde med de hungerramte områder i Etiopien. Tusind tak for, hvad de måtte give. Skal vi med apostlen til ønske hinanden, at vor Herres Jesu Kristi nåde, Guds kærlighed og Helligåndens fællesskab må være med os alle. Amen.
Ser og børn. Det er sikkert lidt børn. Gør man nok. Den har haft travlt på sig. Du kan se, han sidder dernede. Lad os opløfte vores hjerter til Herren og prise hans hellige navn. Hellig, hellig, hellig er Herren, han som var, som er og som kommer. Velsignet være han, som kommer i Herrens navn. Fader vor, du som er i himlene, helliget vorte dit navn. Komme dit rige. Ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vort daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Led os ikke i fristelse, men fri os fra det onde. I dit er riget, magten og æren i evighed. Amen. Vor Herre Jesus Kristus, i den nat, da han blev forrådt, tog han brødet, takkede og brød det, gav sine disciple det og sagde: Tager dette og æder, det er mit legeme, som gives for jer. Gør dette til min ihukommelse. Lige så tog han også kalken efter aftensmåltidet, takkede, gav dem den og sagde: Drikker alle heraf. Denne kalk er den nye pagt i mit blod, det som udgydes for jer til syndernes forladelse. Gør dette så ofte som I det drikke, til min ihukommelse.